Det er jo lige fra gummistøvler her på farmen til stiletter og blitzlys på catwalk. Hele vores arbejde, det går jo ud på at lave den bedste kvalitet og lave de fineste skind. Designer, som kommer her første gang, de er meget, meget benovere over det udvalg, der er af skind nu. Ikke? Jeg skal sidde derude og se nogle af tingene for aller første gang, og sidde og lave tegn over til designeren, at det er godt nok. Det er svært at finde en af de spor, som det er. Ja. På Midtjysk Vildfarm i Kjellerup er Malene og John Papsø i gang med at sortere minkskind. Det er jo svært at finde tre, der er ens. Det ligner en almindelig arbejdsdag på minkfarmen, men det er det ikke. Det er dagen før det store pelsmodeshow, der skal åbne modeugen Copenhagen Fashion Week i København. Her får Malene plads på første række ved catwalken, sammen med nogle af de internationale designere, der aftager skind fra danske pelsdyravlere. Jeg er jo spændt. Jeg har jo set nogle gange, at designerne finder på ting, som man ikke havde forestillet sig før, og det er jo sådan noget, der er spændende at komme over og se, hvad de nu har fundet på at bruge skindene til. Malene og John grundlagde Midtjysk Vildfarm i 1990, i begyndelsen med produktion af agerhønskyllinger. Siden kom fasaner og mink til. Farmen har i dag 4.000 tæver, og der produceres årligt ca. 20.000 skind. Det er en rigtig stor tilfredsstillelse at arbejde med et dyr, hvor det handler så meget om kvalitet, og hvor det handler om hele tiden at gøre tingene bedre og bedre. Vi er jo enormt stolte af vores skind og vores produktion, og når man ser, at designerne bruger det på nye måder og flotte måder, så bliver man jo enormt stolt. Malene passer bedriftens regnskaber, men hun deltager også i andre opgaver, der er i skindproduktionen. Jeg kigger rigtig meget efter, om det er nogle fine hår, om den har en fin farve, om den har en god størrelse. Men det primære, det er kvaliteten, og det er hårene, at det er fine, kort hår, der er ensartet. Hele vores arbejde, det går jo ud på at lave den bedste kvalitet og lave de fineste skind, som kan bruges i de flotteste kåber. Og det er klart, vi tænker jo både i farver og i typer, når vi går ned på farmen og vælger vores dyr ud til avl. Hvis vi ved som nu, at nu begynder moden at være over i de naturlige farver, jamen, så er det også dem, vi lægger høj vægt på. Og når det er frakker og kåber, der er meget fremme i modebilledet, så er det også endnu vigtigere, at kvaliteten er rigtig, rigtig høj, fordi det er de fineste skind, der bliver brugt til jakker og kåber. Hvorimod til besætninger, der kan det godt være lidt kraftigere skind og måske en anden type skind. Det her det er en mink, der hedder en stardust, eller en type, der hedder en stardust. Det er en forholdsvis ny type. Det er et par avler, der har synes, det var sjovt at fremavle de hvide hår i de sorte mink. Og det har de så arbejdet med gennem nogle år, og fået flere og flere af dem, og fået flere og flere hvide hår på dem. Så nu er det blevet til en helt ny type. Og det har de så formået at få bragt ud til andre avlere, som også har afløbet videre på dem, så til sidst, vi havde en stor nok gruppe til, at de kunne blive udbudt på auktion. Og det var rigtig, rigtig spændende, hvordan det så ville gå, når opkøber og designere skulle over og se den her nye type. Men de var da så heldige, at Gucci han faldt pladask for den her type og opkøbt alle dem, der var. Så det var bare hjem og i gang med at producere nogle flere. Har I så set den på catwalken? Den var med på hans catwalk, ja, men vi har ikke selv set den, og det bliver jo spændende at se, om der kommer nogen af dem med i morgen, når vi skal over og se showet i København. I det daglige, så følger man jo med i, hvis man går på strøget i Silkeborg eller Aarhus eller København, om hvad det er, der bliver brugt i hverdagen rundt omkring. Man følger også med i bladene, hvad der bliver vist i bladene, og hvad der er interesse for, både her og nu, men også fremadrettet. Og så har vi jo nogle modeshows hver år, hvor vi selvfølgelig er rigtig spændt på at se, hvad vores produkter nu bliver brugt til af de designer, der har arbejdet med det.
Ja, men jeg tror, jeg skal have den her på i morgen. Det er en lille indendørs jakke, som jeg håber vil passe godt til lejligheden i morgen. Malene Papsø har taget morgenflyveren til København. Sammen med kollegaen Henny Nørgaard fra Thisted er der tid til at besøge Copenhagen Studio og høre det nyeste fra pelsdesignerne, inden modeshowet går i gang på Københavns Rådhus. Copenhagen Studio er mødested for verdens førende pelsdesignere, bundtmagere og pelsavlere. I det kreative miljø, hvor bundtmagere og designer arbejder tæt sammen, skabes de nye kollektioner, og designerne udfordrer bundtmagerne. Der opstår helt nye måder at bruge pels på. Copenhagen Studio arrangerer også dagens store modeshow. Arbejdet med designerne kræver diskretion, fordi den enkelte designer ikke ønsker at dele idéer med andre, før de nye kollektioner er klar til catwalkens projektørlys. Produktudviklingschef Thomas Andersen er uddannet bundtmager og bistår designerne i jagten på de helt rigtige skind. Hej. Hej. Velkommen i workshoppen. Jeg har stillet nogle skind op til jer her, så vi kan kigge på. Ja. Thomas er et afgørende bindeled mellem designerne og pelsdyravlerne. Så er det jo sådan, når jeg har designer på besøg, så plejer jeg at gennemgå de forskellige typer, og de finder ligesom frem til den type, som de godt kunne tænke sig at arbejde med. Og jeg forklarer dem fælderne i branchen med, hvor mange er der i markedet, og hvad skal man passe på med, og hvornår kan man købe hvad, og hvorfor. Og for det ved de jo ikke noget om. Er der nogle specielle typer, de går efter? Ja, altså de går efter det, de ikke har set før. Og hvis vi tager eksemplet stardusten, så er de jo helt bjernet med stardusten. Det er en ny ting for dem, og det er ikke noget, de har set før, så de tror, de har allerede bare ved at få en ny type, har skabt en ny ting. Ja. Så stardusten, cinnamonen er også en type, som de er meget efterspurgt i, ikke? Og der prøver jeg så ligesom at bevæge mig over i noget pøl i stedet for, fordi cinnamon er meget begrænset antal. Mm. Og det er faktisk først på altså 3/4 gange, vi arbejder med designerne, at de forstår skindproblematikken. Ja. At man ikke bare kan få, ligesom man kan på Premier Vison. Ja. Der kan man bare få metervaren. Ja. Ikke? Her der skal man hugge ind, og man skal betale kassen, hvad det koster. Så det, og der går en produktionstid, inden man kan have det. Ja, ja. Og det er ligesom det, der er tricket for mig med hans blik på skinnen. Ikke? Ja. En anden ting, jeg kommer ind på, det er jo kvaliteterne og hårlængder og hvad det indebærer. Mm. Vi avler mere mod de velvede typer, sådan så at de har en forståelse for, hvad er der ude i markedet. Ja. Det kan ikke hjælpe noget, jeg står og viser dem nogle classic, og når det så viser sig, at avlerne de avler imod velvet. Så jeg skifter jo min kollektion ud her en gang imellem, så jeg kan følge med jer og jeres produktion. Men er det ikke rigtigt, at tendensen er mere over de her jordbundne typer og farver, og ikke så meget det farvede, som har været frem de senere år? Ja, og det er jo nok i kraft af, at vi har den vifte af skind, som er. Ja. Og min opfordring til jer som avler er jo at passe på ikke at strande i den brune, selvom det er der, valpene ligger. Ja. Jeg synes, det ville være brandærgerligt, hvis vi kommer over og har et mere begrænset sortiment af skind. Og jeg ved godt, det koster i jeres produktion, men det er altså den risiko, I må løbe ved at skabe nye og spændende typer. Det er det, der ligesom skaber udvikling. Også for designerne og for os, det er, at vi kan vise nogle nye typer. Ja. Hvis det er et skift fra de lyse typer til de mørke typer, så kan vi gøre det rimelig hurtigt ved at pare en sort mink med en hvid mink, og så får vi noget brun mink ud af det. Men hvis det er plettede typer, som er på mode, eller som der bliver på mode fremover, så vil det jo selvfølgelig tage længere tid. Jeg synes for eksempel, det kunne være en rigtig god idé, hvis avlerne organiserede deres udvikling, altså af nye typer. Man kunne for eksempel lave en ny forening, som arbejdede bevidst med at lave nye typer, hvor man så som avler kunne gå ind og købe avlstyr, eller en stamme, eller hvad man nu skal bruge. Ikke? Man kan jo godt få noget hver især, men hvor det ikke altid er ved nogen, som har mulighederne eller evnerne til at udvikle det. Og havde de så et sted at henvende sig, hvor de kunne sige, jeg har lige fået en mængde, der ser... Ja. Anderledes ud på den og den måde, er det noget, I er interesseret i. Og så kan man få det samlet ved nogle specialister, så virkelig kan arbejde med de gener, som den mink har. Ja.
Så det kunne være, det er en rigtig spændende tanke. Ja, altså det med udvikling af skind, det kan godt være, at designerne har en eller anden idé om, hvad de gerne vil have. Men jeg tror, det er avleren, som rent faktisk ved, om der er forretning i at lave det her skind, som så kan introducere skindet på markedet. Ja. Og så vil nyhedsværdien være avleren, som lægger skindet i markedet, og designeren, som ser det. Mm. Det er ikke anderledes, end at de ser nye ting ud på Premier Maison, når de er på stofmesse. Så er det bare et nyt skind, som er på markedet. Okay. Så det er avleren, som har teten i det her. Det kan godt være, at designeren har et ønske eller en idé, men de har jo slet ikke, de fatter jo slet ikke, hvordan man laver den. Altså, og den bliver nødt til at blive introduceret på råvaresiden til designeren. Men den er jo kommet, fordi der er en, der er faldet ud. Ja. På en farm. Og så har man sådan udviklet på den og fået lidt flere. Fordi hvis man bare sender et skind af den slags på auktionen, så er det ikke sikkert, at du ser den. Mixed mutation. Der er ikke nogen pris på sådan et enkelt skind af en type. Nej. Jeg ved godt, vi skal op i 50.000, før der begynder at ligne noget. Ja. Jamen det er virkelig det, der er så unikt for vores branche, det er, at bindeledet mellem avleren og mellem designeren i virkeligheden er så kort, fordi vi har det her hus, som er det fælles bindede led, og hvor at I kan gå ud til os og sige, det er det der, vi skal have, og I kan gå videre til designeren og sige, se hvad vi har her. Ja. Og det er jo det, der er utroligt spændende, ved man har en branche, der går lige fra farm og så til podie. Ja. Og at snoren i virkeligheden ikke er ret lang. Der er kun lige det her lille hus som bindeled, ikke? Det er der nemlig. Og det er rigtig, rigtig godt, ikke? Ja. Og de er meget glade for det. De er meget benovet over. Altså, de er jo designer, som kommer her første gang. De er meget, meget benovet over det udvalg, der er af skind nu, ikke? Og det så handler om for mig og min meddelelse til jer, I skal endelig ikke stoppe. I skal bare ud med viften, ikke? Altså, det er det handler om. Ja. Hej. Velkommen til. Hej. Det var godt, I kunne komme. Tak. Vi skulle snakke lidt om, hvad vi prøver at bruge jeres skind til også. Okay. Spændende. Ja. Glæder vi os til at se. Lone Olsen er kreativ udviklingschef, og i hendes workshop går designerne helt nye veje. Ja, vi er jo gået i gang med at arbejde med møbelindustrien. Og det jo handler meget om større overflader, større områder, som skal dækkes. Og der er visse udfordringer selvfølgelig. Det skal kunne samarbejde med det, som møblet ellers består i. Det kan være træ, eller metal, eller gjorde, eller afhængig af, hvad det nu er for et firma, og hvilke materialer, de arbejder med, så primært materialer. Her har vi prøvet at kombinere det med gjorde, en bomuldsgjord, og det giver faktisk sådan en meget god feel og virker meget naturligt kombination. Ja. Og så har vi valgt at lave sådan en flettet strandstol i temaet, som vi skal bruge, og på den måde få et spil mellem de to overflader, som vi så har valgt at bruge pelsen i. Det her, det er den er indfarvet, og så er den blevet bleget lidt på toppen, og så har vi barberet den, så det er i virkeligheden det samme skind, men den er bare barberet, så det er bundfarven, kan man sige. Ikke? Og så valgt at flette de to, og de er på vej hjem. Der er blevet lavet to stole. Stiller det andre krav til vores produkter, det vi laver på? Nej, ikke i princippet. Altså, det, at du barberer, kræver jo, at du har en rigtig god underuld. Fordi hvis ikke underulden er i orden, så bliver det en rigtig... Så bliver det ikke en god barbering, altså, så er der ikke uld nok til, at den kan bære at blive barberet. Ikke? Så det kræver en god underuld, at de er barberet. Ikke? Men som sådan er det jo igen noget med typerne, man vælger at arbejde med. Ikke? Hvilken type er brugt her til at farve? Det er typisk hvide skind, vi farver. Ja. Der får du de reneste farver, kan man sige. Den klareste gengivelse af en pantonefarve. Men selvom det sådan er farvemink, så er det jo igen naturens farver, man bruger. Ja, men det er jo temaet, vi har valgt at arbejde ud fra i lige den her relation. Og vi har valgt himmel og hav, vi har valgt et tema, som har de naturlige farver. Altså de grå og de brune og de sorte og de lyse og sand og sådan nogle ting, ikke? Som jo er det i minkens naturlige spektre. Det er jo fantastisk at kunne arbejde med, ikke?
Det er jo et eksklusivt materiale, det må man sande, ikke? Og det er jo også der hele accessory, hvad skal man sige, industrien kommer ind i billedet, fordi der prøver vi at ramme en anden målgruppe. Du får mindre stykker pels kombineret med andet materiale, hvilket selvfølgelig giver dig en lavere pris, ikke? Ja, den er så rigtig smart. Det jamen, den er rigtig, rigtig flot. Skal man sige, det er jo måder, hvor man igen udnytter. Eller her har du, hvad skal man sige, det varme og det bløde, det er kun underulden, der er tilbage her, ikke? Der er den er jo så plukket, ikke? Utrolig lækker. Men det er jo fantastisk materiale til, yeah. Fordi det bare er dejligt at røre ved at se på. Og, ja. Det er det, simpelthen. Og her udnytter man jo også, at det holder på varmen, kan man sige. Ja. Det er jo også nogle nye ting, som gør, at det kan nå ud til nogle andre målgrupper, kan man sige. Ikke? Kunstprojektet går ud på, at vi vælger nogle kunstnere, som i det her tilfælde samtidskunstnere, moderne samtidskunstnere, som gerne vil arbejde med vores materiale og udfordre materialet. Det her det er navsværterne, og det her det er nogle andre forskellige malinger, som er til læder. Men vi synes selvfølgelig, at den her er pænest. Altså, den suger ned i læderet, og det kræver jo også samtidig, at det er nogle materialer, så, hvor vi efterfølgende kan bearbejde pelsen. Netop ved at gøre den våd på bagsiden og forme den og shape den og de der ting. Og det øjeblik, det er vand, og vandfarve, og vi kommer vand på bagsiden, så vil det jo forsvinde. Det her, det er spritbaseret, så det bliver. Og så har vi prøvet også her, hvordan man kan skære motiver. Og, det er også navsværte. Det er bare en almindelig sort navsværte. Nu er det her et helt tilfældigt logo. Det er et brændemærke. Fordi han ville godt have den der effekt med, at man kunne stemple. Ligesom man gjorde i gamle dage i Texas eller på prærien i Amerika, skulle jeg sige. Altså ligesom en gammel avis, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja, det har det sådan meget rustikt udtryk, og kan man så behandle det, så det ikke går helt fra hinanden, men man bare bevarer udtrykket. Ja. Hvordan reagerer I på, at nogen begynder at bruge jeres pels på den der måde? Men altså, hvis de får et godt resultat ud af det, og det er noget, de mener, der kan bruges fremover, så synes jeg, det er fint. Altså, vi skal jo ikke sætte begrænsninger for kreative folk. Jeg synes, det er fantastisk, at det kan bruges på så mange forskellige måder. Og det er jo med at få nogle kreative mennesker til at forsøge nogle nye ting. Og det er spændende, hver gang der er nogle mennesker, der ikke er vant til at arbejde med pels, der er inde, og lige pludselig skal gøre nogle helt andre ting med det. Og det er jo det, når man arbejder med kreative mennesker, så er det jo hele tiden nye ting, og der kommer hele tiden nye, der finder på noget nyt. Og hvis ikke engang man går over grænsen. Jamen, man er nødt til at gå op grænsen for at finde ud af, hvad skulle jeg sige, hvor den er, ikke? Altså, vi er nødt til at afprøve det for at kunne se, om det virker eller ikke virker. Ja, jeg tænker meget udvikling, at vi hele tiden skal bevæge os, hele tiden bruge produktet på nye måder, og være parat til at eksperimentere med det også, for at finde de nye veje at gå også. Så der hele tiden er behov for pels, og hele tiden er behov for, eller lyst til at bruge pelsen i mange sammenhænge, ikke kun i modebilledet, men også i andre. Andre industrier fremover. De første avlere, der var med i det her projekt, de første avlere, som tog den der beslutning om at lade nogle designere fra København, som var de der fyre langt fra Vestjylland, at det var dem, der skulle sælge vores produkter videreudvikle. Og da de begyndte at male dem første gang, der var der farvel, så det er helt sikkert. Det var en svær en at sluge, at mængden af de lige pludselig var malet og farvet. Og man klippede i dem. Og man klippede hårene af. Vi har lige stået og fundet de der fine hår, og så blev de bare klippet af. Ja. Men i dag er forståelsen for, at det er det, der skal til, og at de ved, hvad de har med at gøre. Dels i huset her, men også de designer, de arbejder sammen med. Det er vores overlevelse, de har skabt her. Det er helt sikkert. Og vi skal så være med til at skabe deres, så vi kan kommentere hinanden, altså. Hvis ikke, at vi laver et produkt, som man kan bruges, og som kunderne har lyst til at købe. Hvis vi kun lavede nogle brune, langhårede skind, jamen så er der ikke... Så var vi der ikke mere, nej. Så er der ingen kunder, så er der ikke kunder nok til det. Så og man vores, skal vel lave det produkt, som kunderne efterspørger. Ja. Og vi har jo et produkt, der holder i rigtig mange år, så hvis ikke, at der er noget nyt at bruge, og nyt, og man har lyst til at få, jamen så lukker butikken jo hurtigt, fordi der skal jo hele tiden været behov. Når tingene de holder en 15-20 år, så skal man jo have lyst til nogle helt nye ting. Dagens højdepunkt
modeshowet på Københavns Rådhus, er lige ved at gå i gang. Malene og Henny er blandt de få gæster, der får et kig backstage. En kombination af minkskin og rævskin af farver, og igen naturlige farver. Ja. Også. Det er et stort kaleidoskop af designere, som er samlet her. 9 designere, nogle af de bedste i verden, som er talk of town, som er den lokale snak, hvis man kan sige det, sådan landsbysnakken i Paris, som har fået lov til at komme her og vise deres designs. Så der venter dem en oplevelse, som forhåbentlig og formodentlig får dem til at få gåsehud. Der er jo noget stardust her, og noget safir og noget grå silver igen her. Så det er helt sikkert. Det er. Men det hænger også en deroppe, som er rigtig smart. Ja, og det er igen cross-typer, ikke også? Ja, en kort jakke, som egentlig er rigtig almindelig. Den er flot foran også der. Ja. Men altså kombination af flere forskellige typer skin, som bliver sat sammen. Ja. Det er rigtig spændende. Det er rigtig flotte mønstre, ikke også? Men den helt klare sorte, og så de røde skinner. Det er jo ikke kun de relativt, kan man sige, få ting, der er på podiet foran, som det jo, som vi alle sammen ved, alt det, der er bagved. Det er jo også, kan man sige, avlerne, der står og kæler om de her dyr. Det er jo hele linket, hele kæden fra dyr til det faktisk kommer podiet, som hele vejen igennem er så taget hånd om, og at vi alle sammen løfter i flok på en eller anden måde. Det er noget af det, der gør, at vi kan tiltrække, fordi vi kan gå ud og tilbyde en troværdighed og en ærlighed ude i verden. Vi kan gå ud og tilbyde en viden, en know-how, ikke kun omkring pels, men også omkring design, også omkring pels og design kombineret sammen. Og ikke mindst også, fordi vi kan gå ud og sige til dem, I får det bedste af det, vi kan tilbyde. Har I lyst til at være med, så er I velkommen. Kan I genkende, om det er skind fra jeres produktion? Altså det er jo lavet af kvalitetsskind, så det kunne det jo godt være. Det er jo alle sammen lavet af danske skind, ja. Så det er det jo, men vi kan jo ikke se nøjagtigt, om det er skind fra vores, men det er der typer, vi har derhjemme. Vi har faktisk rigtig mange, tilbudt rigtig mange af vores samarbejdspartnere inden for pelsbranchen at komme og se det her. Og så er der Malene og Henny, som kommer også. Hvad tror du, det betyder for dem? Jeg tror, det betyder det for dem, at de får, de ligesom får den sidste brik i puslespillet til at gå op. Den sidste, ikke stolthed, for der er ingen tvivl om, de er stolte af det produkt, de leverer, men den sidste, det er også derfor, vi laver det. Der er altså et resultat, det kommer altså videre. Det er ikke bare noget, der hænger i en eller anden pelsbutik. Der er faktisk noget helt fantastisk, der bliver lavet ud af det her fantastiske materiale, som pels er. Det er simpelthen utroligt, den udvikling, der er sket i de der 23 år, som jeg har været med i branchen. Da jeg startede, der lavede man brune pelse og sorte pelskubber, og det var det. Ej, hvor er det sød. Fagligt så ser man jo på tendenserne og ser på, hvad det er, de bruger, og hvad det er, der måske kan blive noget i fremtiden. Og det tager vi jo med hjem og arbejder videre med de typer og prøver at videreudvikle de forskellige typer, som man kan se, at de er fascineret af. Outside to ride around the circus. I know you got the time. Cause anything I want, you do. You'll take a ride to the strangers who don't understand how to feel. Der er langt fra kåberen, de lange sorte kåberen. Wow, Bye.
Man bobler jo over af stolthed, men jeg også se, hvad man kan bruge vores produkter til, og hvad branchen kan præstere i sådan en forum som det her. Det er jo helt vildt. Altså, det er rigtig, rigtig flot, og de kommer med en masse nye ting og nye måder at bruge tingene på. Catwalken skal jo også vise noget, som måske går lidt over grænserne for sådan en normal brug, men jeg synes, der var rigtig meget flot pels, som sagtens kunne tage på og bruge. Det var elegant, det var smukt, det var ja, luksus. Man er jo fyldt med mange indtryk, og det skal man jo nok lige hjem og bearbejde med. Med det her indtryk går turen tilbage til pelsfarmene. Om kort tid skal minkene pares. Både Malene Papsø og Henny Nørgaard er inspireret til at udfordre designerne med nye typer skind.